Mit navn er Ole Stouby. I den her video vil jeg give dig nogle gode råd og tips om, hvordan du finder de billigste flybilletter. For det har aldrig været billigere at flyve, men det er blevet en ren jungle at finde rundt mellem de mange billige priser fra flyselskaberne. Råd nummer 1. Bestil i god tid. Det kan ofte ikke betale sig at vente med at bestille flybilletten til i sidste øjeblik. Tværtimod. Det er sådan, at dem, der bestiller først, de får de billigste flybilletter. Og jo tættere du kommer på afrejsen, jo dyrere bliver billetterne. Specielt i måneden op til afrejsen vil flybilletten stige i pris, for det her efterspørgslen er størst. Så sådan en god tommelfingerregel er, at 4-5 uger før afrejse, der er flybilletten billigst. Men igen, bestil så tidligt som muligt, hvis du ved, I skal afsted. Hvis du skal afsted ned til de populære destinationer i Sydeuropa, hvor ruteflyselskaberne begyndte at flyve til, det kunne være Kreta eller Mallorca eller andet, skal man afsted i skolernes sommerferie, så skal man ikke bestille 4-5 uger før. Så skal man bestille i så god tid som muligt, fordi der er de altså bare billigst. Råd nummer 2. Rejs billigt på bestemte ugedage og tidspunkter. Vores undersøgelser har vist, at det er billigst at rejse om tirsdagen, og at man helst skal holde sig fra fredag og søndag. Hvis man har mulighed for at flytte sin udrejse eller hjemrejse en dag eller to, så kan der altså være mange penge at spare. Nogle dage er det nemlig billigere at flyve end på andre dage, og det kan skyldes lav konkurrence, eller at flyselskaberne kun flyver på nogle bestemte dage med de direkte ruter. Hvis du har mulighed for at rejse på nogle af de meget tidlige afgange eller meget sene afgange, så er der en god mulighed for, at du får billigere flybilletter, fordi efterspørgslen her ikke er så stor. Råd nummer 3. Tjek flere forskellige afrejselufthavne. Danmark er et lille land, og derfor kan det ofte betale sig at se, hvad de forskellige afrejselufthavne hver især tilbyder af billige flybilletter. Måske endda, at du skal inddrage Malmø eller Hamburg i din prissammenligning, men i hvert fald er det vigtigt, at du får et overblik over, hvor der bliver fløjet til med direkte ruter i forhold til hvilke afrejselufthavne. For det er naturligvis mest praktisk at flyve direkte til destinationen, og derfor bør du undersøge, hvornår eller hvilken ugedag de forskellige flyselskaber flyver direkte. Du vil opleve, at du på den måde i mange tilfælde vil finde de billigste flybilletter. Råd nummer 4. Brug en rejsesøgemaskine og spar tid og penge. Du vil opleve, at hvis du bruger en rejsesøgemaskine, så finder du priser i en søgning, som sammenligner priserne fra online-rejsebrugere og fra flyselskaber. Det er nemlig sådan, at der er stor forskel på online-rejsebrugere, som sælger rejser. Det kunne være Expedia, Travellink, Flybillet.dk og så en rejsesøgemaskine. En rejsesøgemaskine går ind og søger på tværs af alle de her online-rejsebrugere og flyselskabernes egne websider på en og samme tid. En ting er, at du med en rejsesøgemaskine finder alle priserne i markedet i en søgning. Men det er også sådan, at du kan spare penge, fordi de forskellige online-rejsebrugere ligger og konkurrerer med hinanden om at ligge øverst i søgeresultaterne hos rejsesøgemaskinerne. Det presser priserne, og det får du gavn af. Mange gange vil du opleve, at online-rejsebrugerne i rejsesøgemaskinerne har billigere priser, end du kan finde direkte hos flyselskaberne. Det er fordi, at de har nogle ekstra indtægter, som de tjener fra reservationssystemer og andet. Den gevinst giver de videre til dig, igen for at have de billigste priser i søgeresultaterne. Det er endda sådan, at hvis du så nogle gange går over fra en rejsesøgemaskine og tjekker online-rejsebrugets egen side, så vil du se, at prisen i rejsesøgemaskinen den rent faktisk er billigere, end den er direkte hos online-rejsebureauet. Råd nummer 5. Hold øje med prisudviklingen. Opret en prisagent. Det er sådan, at flypriserne de ændrer sig fra dag til dag, nogle gange fra time til time. Og nogle gange kommer der kampagnepriser fra flyselskaberne, som gør, at det kan være svært at vide præcis, hvornår man skal slå til. I den forbindelse er det en god idé at oprette sådan en prisagent. Det er gratis, men den holder så øje med priserne. Vi sætter ganske enkelt en robot i gang hver eneste dag for at afsøge markedet for de bedste priser, og så sender vi dig en mail, og du kan se, om det er så en pris, der passer til dit budget og dine ønsker. Råd nummer 6. Lavprisselskaberne er billige, men husk gebyrerne. Det handler om frihed, og hvis man har mulighed for at tage afsted bare med håndbagagen og altså ikke med indskrevet bagage, hvorfor ikke benytte sig af den mulighed? Det er det lavprisselskaberne siger, så du har altså mulighed for, hvis du bare vil rejse med din håndbagage, så kan du komme billigere afsted. Så er man et par, der skal afsted på storbyferie i 3 dage, så kan man sikkert nøjes med håndbagage. Men er man en familie med børn, der skal afsted sydpå i en hel uge, så skal man sikkert have 1 eller 2 stykker indskrevet bagage med, og det koster ekstra. Det samme hvis man ønsker at sidde sammen med hele familien ombord på flyet, så koster det ekstra. Husk derfor, at prisen på flybilletten for lavprisselskaberne ikke nødvendigvis er den endelige pris. Der kan komme tillæg for indskrevet bagage, for at sidde på flyet på bestemte pladser eller for at betale med kreditkort. Jeg håber, du kan bruge mine tips, og hvis du vil have mange flere tips, så kan du gå på rejsesøgemaskinen Travelmarket.dk. Her kan du downloade vores gratis e-bog, så den finder du billige rejser. Rigtig god fornøjelse og god ferie.